is this to end in fire? Then we shall all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out Father. Morgen. Første morgen efter første aften. Jeg skulle lidt krasse, vil jeg sige. Jeg var overhovedet ikke lige at sidde og lave dansk. Nej. Som Vilsen sidder og laver lige nu. Det er ikke lige toppen. Nej, hvor langt. 52. Siger du bare 167? Ja, mand. Det var man da rigtigt. Ja, tak. What a beautiful, beautiful life.